Tommy, så venter FC Midtjylland, der PT indtager førstpladsen i Superligaen. Hvordan skal vi få brudt dem ned? Jamen altså først og fremmest, der skal vi sørge for at spille lige så koncentreret og sikkert, som vi gjorde mod OB i mandags. Og det bliver en utrolig svær kamp. De spiller med en vanvittig energi. De spiller med hurtige, lette spillere. De har mange af de mørke spillere, som gør det ekstremt godt for dem. Så vi skal selvfølgelig være organiseret. Vi skal passe på dem. Men vi skal også i gang med vores eget spil, som vi fik den anden dag. Så kan de få lige store problemer med os, som vi får mod dem, hvis vi ikke passer på. Og vores egen skadesituation, der begynder det at lyse en del. Ja, det gør det altså. Sådan er det altid. Altså, når der er et par, der bliver skadet, så er der forhåbentlig et par, der kommer tilbage på banen igen. Så det ser lidt lysere ud. Og til slut, dit tip omkring udfaldet af kampen? Ja, men det er jo altid svært, ikke? Men jeg tror, vi vinder 1-0. Tak skal du have, og held og lykke. Tak for det.